Til Lone Vesterholm. Dette er en optagelse lørdag den 7. december klokken cirka 11:05 om formiddagen. Dette er for at bevise ved billeder, hvor lange skygger de ahorntræer kaster, som vi gerne ønsker lov til at beskære eller fælde uden omkostninger for jer, det vi nok skal gøre arbejdet. Så dette er en lille video, hvor jeg går overfra. Jeg står i skellet ved træerne over mod vores solcelleanlæg, for at du kan se dokumentation for, hvor mange skygger de kaster, og hvordan det påvirker vores solcelleanlæg. Så beklager, hvis det ryster, da jeg går med kameraet i hånden. Nu er jeg gået cirka halvvejs. Som det kan anes, og jeg ved ikke, hvor tydeligt det er på videoen, men det gør faktisk, at halvdelen af vores solcelleanlæg ligger i skygge på grund af skygger fra træerne, som gør, at kun halvdelen af anlægget kører. Og det er derfor, vi beder om lov til at beskære disse træer. Jeg ved ikke, hvor meget det kan fornemmes på solcelleanlægget, men når jeg står her med egne øjne, kan det tydeligt ses. Nu vil jeg vende mig om og vise, hvordan det ser ud her fra solcelleanlægget, og jeg ved godt, det bliver skarpt lys, fordi jeg har solen liggende lavt lige ind i kameraet. Men beklager, men det er for at dokumentere vores ønske. Nu vil jeg gå op til vores hus og se skyggerne fra siden og filme der.